Så er vi klar til fotograferingen. Hvad der var i varmt tøj. Ej, hvor har I taget rene bukser på i dagens anledning? Og Paul, du løber. Jeg skal sidde der. Andreas, du sidder ved mor. Frederik, sæt du dig her. Skal vi tage et billede? Vi skal tage billede? Se, farfar. Hvor farfar? Nej. Det er mor. Paul, det er det, jeg skal tage med. Jamen, jeg skal lige finde ud af, hvor jeg skal sidde. Hvordan gør man det her? Det gør man med... Mamma. Nu tager vi det. Så tager det pænt nedad eller sådan noget. Mamma. Den døde ikke helt, men den mistede vingen. 2 sekunder stilleløse. Ja. 2 sekunder. Det er ikke meget. Men den skal være lige for, Paul. Jeg havde sat det rigtigt. Jamen, vi skal lige se her, så kigger Klar. vi. Mamma. Nu kommer der lyserødt foran, for jeg havde sat Nu lukkede det. Er det okay? slukket. Paul, nu tager den det lyserøde, det står på. Jeg havde sat det rigtig godt frem. Okay. Jamen, vi skal lige have taget et billede. Prøv at se, hvor han laver. Andreas, hold den. Hvad er det? Det var en. Klar. Ja, så kan vi kigge derhen, ikke? Nu må vi se, om det virker der. Det virker. Hvor er det henne? Nu er det slukket. Kig. Kig. Jeg har taget Jeg tror, der har taget den. Ja, en, Der må der være et eller andet, man kan gøre. På Han har vel taget et billede af din røv på vej herovre. Ja. Har vi fået et billede af røv? Der er lidt her bagved, vi skal lige være. Ja, man kunne sætte stilleløseren, ikke? Det er vi også. Okay. Det er nok bedre. Gør den på 10 sekunder. Du skal lige sidde igen, fordi vi fik kun Pauls numse i løb. Ja, jeg tænkte nok. Nej, ikke der, for der kommer Paul foran. Ja. Kom her og sæt siden af Frederik. Klar. Andreas, kom lige her. Så prøver vi igen. Det er godt. Så, en. Lige på morfar. Andreas. Se, hvad det blinker. Det bliver rigtig godt med det. Ej, Sådan. Andreas hylder og Rikke efter mygvæk. Det synes jeg faktisk, det må være årets. prøv at se. Ja. Sådan. Andreas har aldrig plejet at hylde. Hvad kan det være? Jeg har aldrig set noget så godt. Skal vi have flere? Lidt.